5 uger, det koster mig, for unghest koster mig 1.500 euro. Det vokser stadig hele året, ikke? For unghest. Og så de 2 andre, som så skal over den anden tur, de koster 2.000 euro. Ja, altså jeg siger, det er altså ikke sammenlignet, så det er jo det der her koster selvfølgelig transport. Altså koster noget diesel og noget andet. Det koster 10.000 kroner. Det koster 5.000 kroner. Ja, og vejafgiften koster ikke helt meget fra hele Spanien, som tænker på noget vejen. Og 3 omstændigheder, så vi kan 30 år. Strøm er, altså om du kommer 1. januar eller 1. februar, eller når du kommer til 1. februar, og du eller oktober, du får det, der skal sige, så har du sadkammer, hvis du vil have det, koster 200 euro for alle uger. 500 kroner, det er også meget, at jeg sadkammer, og låster af, og 10.000.